shit. Godmorgen. Vi er altså vågnet i Spanien. Marius, vi har altså taget på kærestetur sammen med Kau og Mads. Vi er altså lige vågnet her. Mads og Kau, de har altså et hotelværelse lige hen ved siden af os. De har faktisk væggen lige der. Jeg aftaler, at vi tager ned og spiser morgenmad her 9:30, og klokken er altså 10 minutter i 9:30. Det er faktisk en teknik, jeg har lært. Når hun ikke gider op i sengen, så gør jeg bare sådan her. Watch out! Så sidder vi her. Godmorgen, Mads. Godmorgen. Altså, har du så godt? Ja, ja. Lidt træt, men altså, så er vi op, kan man sige. Jeg har så fået noget yoghurt her med noget frugt. Det er smager mega lækkert sammen. På grund af corona og sådan der, så skal vi altså have de her masker på, mens vi er på hotellet. Så vi må faktisk ikke have dem af, udover at vi er på vores egen værelse. De tjener, der står derinde, de skal altså også give os maden, så vi må ikke selv tage. Godmorgen. Er du kommet op? Er du sulten? Jeg er meget sulten. I dag skal vi altså lave noget rigtig spændende. Vi skal altså ud på en båd. Vi har altså lejet en båd her senere. Grunde, det er ham der, der er på den båd der. Så den skal vi altså ud på. Det glæder jeg rigtig, rigtig meget til. Vi skal ud hoppe for klipper og ud og se noget lækkert vand og nogle bugter og lidt klipper og nogle bjerge og sådan noget mærkeligt ting. Så husk at se med hele den her video her, og hvis du ikke er subscribed nu, så husk lige at hoppe ned her på den lille røde knap og tryk abonner, hvis du er her. Gør det! Og husk at like, hvis du er her. Så synes jeg ikke noget video, hvis vi siger... Hvad skal du tage, hvis du tager, hvis du tager, hvis du tager, hvis du tager, hvis du I sidder måske ud og tænker, hey, Oscar og Jus, hvad fanden laver I? Hvor fanden er Bix og Elias, og hvad fanden sker der, og hey, og... Det er simpelthen fordi, at lige pludselig så skriver Mads og Kau til mig og Jus, hey, du vil lige tage til Spanien, eller hvad? Det er altså bare, vil I med? Ja, afsted. Lad os gå op til poolen og show the dick. Eller ikke the dick. Show the tricks. Ikke, mor? Kan I lige gøre sådan her foran dem, mor? What? Au! Au! Så er sgu telefon. Hallo? Hvad så, bro? Vi er ved at være der, tænker jeg. Okay, vi mødes om 5. Så skulle lige Mads, der ville spørge, hvor langt vi var. Så jeg tænkte, jeg siger vel bare, hvor langt jeg er, når jeg ligger ned, eller et eller andet i den stil. Vi ligger lige ved poolen lidt, soler lidt, hygger lidt, folk de bliver brune, eller jeg bliver brun, Josen bliver bleg, det er lidt mærkeligt. Men der er sådan en omvendt effekt på dig, du bliver sådan videre af at være i solen, det er lidt mærkeligt. Vi er så snart ved at have noget frokost, så skal mig og Mads træne lidt. 2 hours later. Jeg tror seriøst, jeg har svedt en liter. En hel liter. Vi er færdige med at træne nu. Nu skal vi altså ud og have noget frøderen spise. Jeg har jo masses lille projekt. Vores mål var faktisk efter den her ferie, at jeg skulle lige dig. Men altså, jeg ved ikke, hvor godt det går. Hvordan ruller man ned? Ja, vi skulle altså lige have aircon. Hallo? Aircon? Ja. Hvordan ruller man det lort hernede? Kan man ikke rulle vinduerne ned? Hold kæft, det er 100 grader herinde. Nu skal jeg køre sådan en Fiat 5 ud her, det bliver altså spændende. Det er varmt, men jeg... Ej, har I undret? Er din tændt, eller hvad? Hjælp ham lige med at finde bakgear. Fordi det er ikke farligt. Bakgear, det er... Nej. Jo. Nå, folk er lidt smadret i dag. Jeg ved ikke, om I kan fornemme. Jeg kan ikke finde adressen, mand. Kan I lige skrue lidt ned mere om 20? Rul lige lidt op for blæs derhen ved siden af. Yes, op med den. Nej, ikke shit, mand. Så bare lige ud, eller hvad? Ja, bare lige. Så kører vi. Vi har på køn for rejlig bag os. Iskold. Wow, den er fed. Lad os lige dytte af ham. Nu skal vi ind og have noget mærke. Kommet til et sted i bjergene. Vi har som sagt lejet en båd. Grunde, det er ham der, der er på den båd der. Som vi skal ud på. Vi har den i 4 timer, hvor vi simpelthen bare kan sejle rundt, hvor vi vil. Hvis vi skulle finde noget at drikke, hvis vi er ude på vandet i 4 timer. Så fik vi fat i båden her. Vi er ude at sejle lige nu. Den er en lille smule lille. Altså, vi skulle have haft den derovre jo. Det var faktisk i mening. Den havde vi booket. Det var fordi motoren var i stykker, så vi kunne ikke tage den alligevel. Det var lidt ærgerligt, så vi er nødt til bare at tage den lille her, det er fint.
vi kommet til sådan en lille bugt her, og vandet, ikke også? Det er så sindssygt, mand. Wow, der er luksus her. Hvad sker der lige? De andre er kommet i vandet. Vandet, det er så sindssygt luksus. Altså, det ligner bare på staller nærmest jo. Så en masse klipper og sådan noget. Det kan være, vi skal over og hoppe på nogle af de klipper, der herover lige om lidt. Men i hvert fald, så skal vi altså bare i vandet nu. Hvis jeg rammer de der. Det er nøjeren, det her. Okay. Er du klar? Åh, det er nøjeren, mand. Jeg skal gøre det. Gud! Så vi er på vej hen til en ny bugt, som skal være rigtig lækker. Når man skal gå og filme vlog her, og sådan en tur her, så er det klart, så skal der nogle gange være noget content jo. Nej. Jeg troede, det var en joke. Hvad sagde han? Når man laver sådan en vlog, så skal der være lidt content. Hvor er du syg? Ja! Skynd dig! Fuck, skynd dig. Så du mit ansigt, han gjorde. Oh my god. Jeg var helt sikker, at du kom i hegn. Jeg var helt sikker. Så ja, vi er på vej. Hej. Vandet er også luksus her, så vi skal bare i. Marco, han kender de gode spots på klipperne, som vi skal op og hoppe fra. Lad os komme i vandet. Vi er kommet af båden. Vi er ud 4 timer nu. It was great. It was good. It was very good. Nice water you have here. Okay. 2 hours later. Den er godt nok cute, den her pool. Let's go. Er du okay? Bro, du ved, jeg skal have badvinger på for helvede. Rolig. Er du okay? Er du okay? Du må ikke bare lade mig dø uden opsyn. Ja, undskyld. Det er min fejl. Bare fald ned igen. Så nu er der lige gået en times tid, og vi er altså på vej ned for at få noget lækker mad nu. Hvis I undrer jer over, hvorfor Jus hun ikke har så meget med, så er det fordi, hun har haft altså virkelig f***ing dårligt. Ja, hun var lidt søsyg, så vi er nødt til at sætte hende af. Hun har det virkelig, virkelig dårligt, så ja, hun kan næsten ikke stå op, og hun er bare svimmel hele tiden, og har kastet op hele dagen faktisk. Så vi håber altså bare, hun får det bedre meget snart. Vi andre her, vi er på vej ned for at få noget lækker at spise. Så jeg skal til at bestille en taxa nu, og de snakker kun spansk. Hello, yes. I would like to order a taxi. Yes, can you send a taxi to Carrea Buñol? The taxi what? Hun satte mig på ventelisten igen. A few minutes later. Hello, my name is Oscar.
Can you deliver a taxi to Port de Sula? C A R R E R. Yes, B U N Y O L A. Yes, for 34. Thank you so much. Bye. Var jeg lige vild eller hvad? Det er fornemt den der. Jeg er stadig lige for at have en, hun kunne bare forstå det hele, mor. Det hele, mor. Godmorgen, det er simpelthen dagen efter nu. Men i hvert fald, så vil jeg bare afslutte videoen nu. Tusind tak, fordi I har set med på den her vlog her. Så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hej.